Hvad er satan? Der er intro af det hele. Uff, wait. Okay. Det er da Jules. Otus. Oen Vum. Ui. Og Midas. Og det er sådan en sommerstyles, alle mulige skins. Okay, fedt. Banana Man, who I love. Ja. Cosmic Summer er ankommet, okay. Lige på Beast, det er sådan hotspottet. Eller hvad? Hvor der sker alt muligt, man sådan noget kigge på. Så der er nogle, kommer nogle limited time game modes tilbage, kan jeg se. Og der er nogle gratis rewards og summer outfits og sådan ting. Hele vejen ind til den 5. juli. Okay. What the fuck, den ser mærkelig ud, den her. Tropical Jelly. Okay. Og jeg får også tænkt, fordi jeg er crewman. Hvad får jeg her? Musik? Anime? Instrument? Den er muted, eller hvad? I don't know. Nå. Yes, tak for den. Så er der quests. Det vil vi gerne. Okay. Der er to quests, så får man den der. 6, så får man den der. 12, så får man den der. Ej, det er løgn. Jeg skal ind og have... Holy shit, man skal gøre meget. 1000 damage i zone... Okay, det skal ikke så meget, men... 10 headshot kills. 500... What? Det er, man skal jo meget... 50 kills skal man assist med, what? Okay. Det kan jeg godt mærke, det bliver noget, jeg kommer til at gøre off-cam på et eller andet tidspunkt. Det kommer jeg ikke til at opdage, fordi jeg synes ikke, Zone Wars det er specielt sjovt. Så det bliver sådan noget, man kan sidde og se en serie, mens jeg sidder og chiller lidt der, tænker jeg. Ud af det, så skal vi bare ind og spille, tænker jeg. Jeg ved godt, jeg fik den nye style til ham der. Men... Ja. Danmark er videre i EM. Det skal fejres, så vi har sgu lige et dansk fodboldskin på i dag. Så skulle der komme nogle nye UFO'er. Tingeling, som man ikke kan styre, men som sådan en form for PY ting. Og jeg tror også, det var omkring Believer Beach. Det kan man se på mappet. Det kan man godt. Når de måske... Er de faste steder så? Okay, men dem kan man mest ikke styre, som jeg forstod det. Men det er noget, man kan lande på dem, og så er der våben op på dem. Og så kan man også... hvad hedder sådan noget? Man kan vist blive taget af dem. Ligesom man kunne i før den her sæson. Ja, de sidste par dage, hvor man kunne blive abducted af aliens, så skulle det være sådan på samme måde, og så skulle man ryge op i sådan et rum, eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, det finder vi ud af. Jeg ved godt, det er en rigtig flot dansk, tror jeg, på her. Vi er også rigtig stolte af vores 3 point på en anden plads. Det er sgu imponerende. Man kan vinde en kamp og komme på anden plads. I like it. Nå. Ja, vi tager den her over i Believer Beach, fordi der skulle være fest, og vi skal over se, hvad festen den har byde på. Man kan også se, i forhold til sådan en normal UFO, der er den altså lige lidt større. Der er en, der allerede har fået en masse kills i... hvad hedder det? Sådan noget Zone Wars. Ja, det igen, det må jeg kigge på senere. Jeg skal være 50 kills, det er ikke så meget sjovt. Jeg har spillet sådan meget. Det er sådan, når man respawner igen og igen eller sådan noget, så går det vel nok. Jeg tænker, det er derfor min keys. Eller putter man tage taggen. Det gør han. Pige får man redeploy her. Det gør man. Okay, fedt. Det var et stats. Det var ikke noget, jeg vidste. Det var bare... YOLO. Okay. Wait, der var lige en kiste der. Hallo. Jamen, sådan er det, så skal ned. Jo, fedt. Der begynder at abducte folk. Ja, det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Jeg vil gerne tage mig til Joanna. Jeg skal lige... Fedt. Så jeg kan bare gerne have nogle mats også. Bare lige hvis han der, han går lige ind, der kan få at push mig. Så det gider vi ikke lige. Efter de hele... Øj, de ser dumme ud. Nå, okay. Fest. Jeg ser dem, der er folk, der vil tage der. Jeg vil også tage. Hjælp med. Nej, det er for sent nu, eller hvad? Kæft, der er ellers gang i den her. Ej, hvor er de søde. Tag mig lige. Ufo. Ej,
Ej, så står jeg her og optræder foran alle mine venner. Kæft, det er så hyggeligt det her. Kan du lige... Kan man smadre dem her? Det har jeg ikke engang lyst til at gøre, men... Det kan man godt. Det er fordi, de er så lidt søde. Okay, jeg har heller ikke lyst til at leve alligevel, så det er fint. Wait, du plejer da ikke at være her. Joey, hvad fanden? Er du okay, Joey? Wait! Nå, det er okay, det er ikke Joey, super. Wait. Jeg bruger en SMG i stedet for. Det går så hurtigt, end det der. Jeg skulle også lige til, det er da ikke Joey, det der. Han plejer da at være over i Dirty. Okay, så det er også en ting nu. Men de har ikke nerfet den her, det er lidt spændende, synes jeg. Jeg har læst, de har nerfet, hvad hedder den? Den anden, den der, scanner der. Sådan at den ikke scanner så længe, og så tager den længere tid med at reload. Her kom stuffet party. Oh, fuck. Nå, han er ikke meget liv. Okay, det er fint nok. Det er lige om, vi skal lige bare dø. Jeg er lige lidt panik, da jeg hørte, at komme ind mere. Vi skal tage sig af dem der. Det er det der mening. Vi skal ikke fight nu. Vi skal ind. What the fuck? Hvad er der sket med ulvene? Hvad? Altså, de har set bedre dage, tror jeg. Okay. Jamen, det ser ikke så ret ud. Nå, det er mig. Ja, det er mig. Det er mig. Yes. Det er mig. Tag mig. Det er jo... Skal man hoppe eller sådan noget? Altså, jeg ligner pænt mig, der bliver blive taget nu, ikke også? Du skal lade være. Ja, lad det være nok. Tak. Lad nu være nok. Jeg skal tages. Jeg bliver taget. Sådan. Tag mig. Jeg vil sidde. Okay, yes, super, jeg er blevet taget. What? Hvad? Vi er på hold nu. Hvad fanden er det her? What? Skal man skyde hinanden? Ej da, mand. Hvad kan man gøre? Jo, måske. Næbe. Åh. Er det her, der med, eller hvad? Extender time. Hvad? Kan man skyde? Det kan man ikke. Hvad fanden er det her for noget? Det er sgu da Lucky Landing, og det er da... Sonny's... Hvad fanden hedder det? Sonny's Steps. Nå, men jeg går ud fra, at jeg bare skal samle en masse af dem her. Der er noget mystisk noget der, synes jeg. Et skib. Kan man gå ind her? Ej, det er da lidt hyggeligt herinde, hva'? Og der er også ting her, okay. Ej, der er sådan en guld en her. Oh, jeg har dobbelt jump. Hallo? Nej. Stop. Dør jeg nu. Hallo! Og jeg er stadig... Okay, jeg er stadig med. Godt nok. Jeg troede lige, jeg blev scammet. Det gider ikke. Vault-tier. Hvad fanden er det for noget? Er det fordi, man skal samle flere af dem der, eller hvad? Det var det, jeg prøvede på, men så er der nogen, der skød mig ud, eller sådan noget, jo. De fik en der. Skal jeg forstår ikke det her, jo. Jeg går bare sådan der, og så... Ja, det sker der ingenting med. Hej. Den dinosaurus! Peace. Nej, jeg var ellers lige... Nå, okay. Ja. Yeah. Stadig kun Vault Tier 1. Men jeg ved ikke, hvordan man får flere Vault Tiers. Gå op til den der. Ja, nu har jeg Vault Tier 2. Okay. Så jeg har faktisk bare lavet... Bare... Okay. Så den anden, det er for ligesom at blive her en længere tid. I guess, dem her. Wow, hello. Thief. Okay. Hvad så, hvis jeg så får en mere her? Jeg kan ikke lige få den her over.
Ja, så er vi til 2, 3. Yes, super. Tiden og shit, jeg snakker med tid. Kan jeg nå at få en mere? Jeg vil gerne have tier 5. Men det kræver lidt, at jeg finder flere af de orbs, og det ligner det ikke lige, at jeg gør. Men lad os lige, så vi ikke lige bare lægge på den her også. Er den nede? Den er nede. Okay, super. Ja, men jeg når nok ikke mere end det her, så. Ja, der kommer altså en der. Det er lidt træls, synes jeg. Nå, men jeg er så ude nu, eller hvad? Ja. Så er jeg ude. Åh! Får man loot? Ved du hvad? Det er jo ikke så dumt. Åh, der er... Åh, fuck! Der er mange ting! Holy shit! Ej, det vil jeg ikke. Okay, man kan få godt loot. Holy shit! Spawner herover. Okay, så jeg går ud fra, fordi jeg fik tier 4, at så er det lilla våben. Og hvis jeg havde tier 5, så havde det været guldvåben. Så det er voldsomt. At til gengæld, det er ikke så mange af, men det er okay. Er du en normal ulv? Hvordan... I alle normale ulv, hvorfor så har I hende den anden så sådan noget? Eller den der før? Det var hårdt lige en idiot, når man gør det. Ej, oh fuck. Det må være. Jeg skal lige hælde af, man. Har en eller anden agenda imod mig. Yep. Det er sjovt, som folk de er så vildt. Altså, når de først lige får healet lidt op, så vil de gerne. Hvad fanden var det? Nå, det er en... Nå, selvfølgelig med sådan en. Ah. Skyder den ikke. Nej, hvorfor skyder den? Så får hun loot det. Ej, hvorfor er det kun ham den anden, der skyder efter mig? Hvorfor skyder han ikke mere nu? Det var ikke til det. Det var forfærdeligt. Nå, okay. Vi prøver igen. Jeg kan se, så bliver jeg skudt to gange efter den der. Nu er jeg død. Så er han fuldstændig glad med hende der. Så her en. Dem igen. Jo, fordi jo, jeg er død før, hvis jeg ikke gjort det for ham der. Han prøver at lande på mig. What the fuck? Der er det, jeg lige skal have et våben, men jeg skal snakke med hende der, tror jeg. Hvad er du? Et. Så sidder vi jo der. Åh, oh, shit, det går i gang. Nej, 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 nej. Hvad er det her for noget? Nå, okay. Tag mig med til Joanna. Tag mig. Eller, giv mig. Hvad hedder det? Too late nok. Let's go. Ej, det er dårligt. Nej, dårligt ramt. Nej, det er dårligt ramt. Nej, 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 det laver jeg ikke det der. Det er easy. Altså, det, jeg får det jo ikke nemmere end det der. Hvad er det, jeg laver? Og så, ej, han fik white, hvor den ramte det der ikke, dommer. Let's go. Okay, så man rører bare ud, når man har fået guld. Okay. Okay, så skal jeg jo ikke være grådig. Nu skal jeg bare have de gode ting. Den der gider jeg ikke have. Den vil jeg gerne have den. Nej, den lander ind i kisten selvfølgelig. Den vil jeg ikke have. Hvorfor tager jeg den? Den vil heller ikke have. Den vil... Ej, det er ikke godt, det her. Det er ikke godt, det her. Den vil jeg gerne have. Giv mig lige en pump. Tak. Jeg troede lige, at jeg ikke fik den. Okay, det er fint. Tænk af, skud igen, det har man sgu ikke meget af. Det har man ikke. Så nu skal jeg lande et sikkert sted, så jeg kan loot. Jeg kan loot, skal jeg ikke, men jeg lige har nogle skud. Man lander herop hver gang, føler jeg. Jeg tror, at sidste gang, hvis jeg altså, taber det her game, så tror jeg ikke, at jeg går op igen, fordi... Som sagt, ja, man får god våben, men... Det er 20 tilbage, og jeg har ikke rigtig mange mats, så jeg har ingen skud, fordi jeg har været deroppe. Så. Det er en sjov nok idé. Jeg tror, det er bedre at satse på, og så... nakke en, som har været deroppe.
Fanden, du skal ikke løbe væk. Der har jeg brug for. Ja, den er... Wait, hvorfor? Så er det ikke noget liv. Hvorfor fanden? Kan den svømme også? Eller hvad? Ja, hvordan ikke reloader du? Hallo? Ja, den svømmer hurtigt. Jamen altså, for helvede. Nu har jeg ikke nogen skud. Er det worth at gå og hente dem her? De skud her. Hvor meget tækker den? Den ene, ikke? Jo. Er den død i stormen? Ja. Perfekt. Det er hyggeligt, det her. Det tror jeg så bare, han er glad for. Rick, han er heller ikke glad. Ah, jeg gik lige meget, jeg kan forstå det. Sorry. Jeg kan godt forstå, at han ikke er glad for mig, ham der. Nej! Det første gang, jeg faktisk var oppe i luften, der så jeg godt, den havde egentlig ikke så meget liv. Det var stupid af mig, det der. Det var det. Den ikke har sådan meget liv. Nå, han blev selvfølgelig også sprunget af UFO'en. Ja, makes sense. Okay. Okay, den her gang tror jeg, nu har vi været i fest inde i UFO'en. Eller den der mothership, eller hvad fanden det hedder. Hov. Så jeg tænker, nu det skal vi ikke igen, fordi det tager sgu lidt tid, og det... Ja. Nu ved jeg godt, jeg har fundet lag med ham, men... Det er nok bare mig, der er heldig. Ja. Nu har vi prøvet det. Det lyder så fancy, når man... Og der er også alien snacks, eller så sådan nogle slush ice og sådan noget. Peach brutus, nej måske ikke. Oh. Og så er han der, fast på. Den er jeg. Ja, godt, check. Det var ikke mig, der gjorde noget. Bare lige, skal lige huske på det. Bounce on alien inflatables. Var det fordi, der var en, der blev spyttet ud, eller hvad? Jeg kan join. Jeg fandt den! Let's go! DJ Køn er in the house! Jeg skal finde en sang. Eller hvad? Ej, du er bedre før. Mange skal jeg. Jeg skal faktisk til videre. Måske han har været deroppe, uden at vide det. Hvad fanden var det? Et vildsvin? Jeg troede kun, det var en der var kylling her. Og de er skudt af... Åh, oh, shit! Nej. Hvad er jeg nu? What the fuck? Lad være med at nakke mig. Vil du med at dræbe mig, eller når den stopper der, på et eller andet tidspunkt? Hvad fanden er det her for noget? Hallo? Den beholder jeg da på, den her. Jeg synes, det ser pissamrende fint ud, faktisk. Han har også en. Efter ham. Hvor langt kan vi op, mate? Det kan man tage forhold dem, som er den der på. Det finder vi ud af. Det gør man. Super. Halløj til mig. Halløj. Halløj. Hvad er det her? Men det kan godt være, den tager mit liv igen, nu hvor er den her på egentlig. Nu bruger den lidt, så må vi lige se. Ja, den tager mit liv igen, okay. Gør den ikke? Jo, wait. Han kommer ikke så langt væk. Øh, en chick. Var det en AI? Nej, for de vil ikke... De vil ikke... De vil gerne væk, vil de?
Jeg ved det ikke. Han er ikke død. Han. Det føler, de snakker til en, uden at snakke til en. Det er lidt mystisk. Men den tager slet ens HP. Hej venner! Halløj, halløj! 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 What is this? Sorry chicken, jeg skal lige bruge det der. Jeg kan godt have lidt mere liv end det der. Sådan der. Jeg kan have 60, tror jeg. Halløj! Ej, det er en god update der. Det kan jeg godt lide. Halløj, halløj! Halløj! Bøp. Nej! Au, det er jo... Så gode venner. That's a lot of damage. Ja, det ved jeg ikke lige, hvad du tænkte der. Nå. Kan lige... Hej! Altså, jeg er nødt til at se flot ud. Oh! For satan da! Hvad er det her? Åh, skadet er det ingenting. Hvad er det her for noget? Hvad er det her? Jeg forstår det ikke. Ej, men jeg er stor fan til gengæld. Altså, det giver ingen mening det her, men... Halløj, halløj. fedeste update nogensinde. Ej, men det kan noget det her da. Hvad er jeg... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Udover... Altså, tak for at se med. Spøjs update, men fed update. Meget mærkeligt. Ja. Men ja, tak for at sige, at se med. Hvis I kunne lide den, så vil du meget gerne like. Abonner på kanalen, så vil jeg så kæft og pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag, og en god ny update, og ja, kom til Danmark. Yes. Ej.